hedder Helene Schalmose. Hvad er din position på holdet? Jeg er bak og anfører for holdet. Ja. Hvad kamp der, hvordan gik der? Jamen, vi spillede en god og tæt kamp, men desværre fik vi ikke scoret på vores chancer, så de løb med sejren på nogle, i mine øjne, lidt heldige mål. Målsætningen for i år, hvad er det? Den er at blive nummer 4 i at komme med til slutspillet. Det hold, I har nu, er det godt nok til det? Det stopper alt for spillere, men vi håber på, at vi kan erhverve et par med os, så vi nogenlunde kan begå os. Jeg siger mange tak og held og lykke. Tak. Jeg hedder Kit Bernsen. Din position på banen, hvad er det? Det er angriber. Ingen mål der, er det godt nok? Det er bestemt ikke godt nok, nej. Hvad synes du om kampen? Jeg synes, det var en okay kamp, men vi skulle have scoret på vores chancer. I har mange chancer i første periode. Hvad kan være, I brænder dem? Er det træningen, der er god nok? Nej, det er ikke træningen, der er ikke god nok. Vi er nok lidt nervøse. Vi håber på vores chancer og vil det så gerne. Så derfor smutter der lige et par, hvor vi helt bestemt skulle have scoret. Din målsætning for i år, hvad er det? Det er... For holdet er det en fjerdeplads. Og for mig selv er det at komme med til VM. Landsholdet? Ja. Der er du på lige nu. Ja, jeg er med i truppen. Hvornår er der VM? Det er der i december. I Schweiz. Vi siger held og lykke med sæsonen. Tak skal du have. Så er for Esbjergs holdet han. Hvad synes du om kampen? Jamen jeg synes holdet spiller en rigtig, rigtig fornuftig kamp, og der er slet ingen tvivl om, at vi sidder på to af de tre perioder. Der er nogle afslutninger, vi skal hjem og arbejde med, som gerne skulle ændre resultatet fremadrettet. De får nogle heldige mål, sagde spillerne. Ser du også så? Jeg vil ikke sige, altså heller en del af sporten, men der er ingen tvivl om, at det er et godt velspændende hold, vi er oppe imod, men vi kan sagtens følge med dem. Vi skal bare have dem. Vi mangler de sidste 2% i dag. Bænken derovre, Esbjerg Bænken, var meget efter dommerne på et tidspunkt. Synes du ikke, de dømte godt nok? Jeg vil sige, dommerne dømmer udfordrende, og jeg synes ikke, de så de graverende fejl, der kom i spil i dag. Det er et hurtigt spil, og man ser det. Nogle gange ser man det ikke. Men der var en vis frustration over på bænken i dag. Klubbens målsætning med Liga Damer her, hvad er det? Vi skal op og med i top 4, helt sikkert. Personligt mener jeg godt, at vi kan nå lidt længere, men så skal vi spille bedre end i dag. Lars-Erik Bartels, OFS Floorball. Kampen i dag, hvordan synes du, det gik? Esbjerg, de overraskede os meget. Jeg synes, de holder et rigtig højt niveau. De spillede enormt fysisk floorball, og vi havde store vanskeligheder med at få vores pasninger til at fungere, så derfor så fik vi ikke gang i bolden, og så nåede de ind på kroppen af os hele tiden. Så Esbjerg er jo bare mere klar end os i dag, og det overrasker os meget. Esbjerg, det oprykker, og de kan skabe mere modstand, end vi regnede med. Jeg tror, vi havde regnet med, at vi kunne få vores pasningsspil til at fungere, og havde vi fået det, så er jeg heller ikke i tvivl om, de var kommet til at løbe mere efter os, i stedet for at takle på os. Men som oprykker, der synes jeg, de gør det fuldt godt. Men altså, de har også mange spillere, som har prøvet game før og spille liga før. Så selvfølgelig kan de holde niveau i ligaen også. Dine spillere, det er sådan små, hurtige nogle forhold til Esbjerg. De er lidt mere, lidt større og lidt mere
robuste. Ser du den som en fordel for dit hold? Ja, hvis vores pasninger ligger. Og det gjorde de bare ikke i dag. Og så blev det bare mand-mand-spil, og der var Esbjerg bedst. Grunden til, at vi vinder i dag, jamen, det er, fordi vi er lidt skarpere på afslutningerne. Esbjerg har nok lige så mange skud, som vi har. Så i bund og grund, der kunne lige så godt have været en 3-3, hvis de havde været skarpere. Bænkene hårde, de var lidt efter dommerne. Hvad synes du om deres position? Jamen, jeg synes alt i alt, så synes jeg, de dømte en rigtig god kamp. Der er nogle situationer, hvor vi ikke er enige i kendelserne, men altså, floorball går så hurtigt, og der vil være fejl, og der vil være ting, som de ser, som vi ikke ser. Og jeg synes generelt, så dømte de en rigtig fin kamp. Vi kunne godt have tænkt os, at de måske havde fløjtet lidt mere for løft og for eftertaklinger. Men altså, det var nogle gange spillet i dag, og så er det sådan, det er. Jeg synes, de dømte en god kamp. Man ser en del powerplay i dag, men det blev ikke scoret på nogen powerplay. Hvad er forklaringen på det? Vi har slet ikke trænet powerplay nu, og der var Esbjerg jo igen meget bedre end os. Altså, de kørte den bedre rundt og havde et rigtig fint powerplay, det første powerplay. På deres anden powerplay bliver de måske lidt mærket af, at de rigtig gerne vil op og score mål. Vi har ikke trænet på powerplay nu, og det kunne man tydeligt se. Så forhåbentlig så ser det bedre ud, når vi starter sæsonen. Jeres målsætning for i år, hvad er det? Jamen, vi vil rigtig gerne slutspille. Der er mange dygtige hold, og jeg tror, det bliver lidt ligesom sidste år. Alle kan slå alle. Men man må nok forvente, at holdene for Nord, de trækker lidt fra igen i år. Men vores målsætning, det er slutspil. Jeg siger held og lykke med sæsonen, og fortsat god dag. Tak. Yeah.